Sølle kat og... Nå, hvad er det nu for noget? Hvad er det med katten at gøre? Nå, han snyder katten, for han er en agent. Hvad skal vi? Vi skal kills, jagt eller sårlig. Vi skal have en kiste 10 sekunder efter man landede for valgbussen. Man går 10 gange, eller hvad? Jeg skal bare lande på en kiste, okay. Damage til players, mens man er i en chopper. Og skal man fange en våben, en dåse og en fisk. Du lægger doghouses. Okay. Damage to players using assault rifles, yes. Block damage with a decoy grenade. Hvad vil det sige? At de skal bare, altså fjenderne skal skyde på min decoy, så der er ingen idé. Nå, så er det der. Right. Jeg skal danse tre steder. Og så skal jeg gøre noget med en zip line og bruge nogle secret passages og sådan noget samme match. Og kister i frenzy og steamy. Jeg synes den er fedest, men jeg synes den minder rigtig, rigtig meget om den normale. Så det går over, at de bliver den der. Af den ene grund. Jeg ved sgu ikke helt nu. Det gør jeg ikke. Det må jeg lige finde ud af. Den er jo næsten nødt til at købe. Hvad får man? Man får et skin. Et her dumt skin. Og man får backbling. Og challenges til at få op til 1000 V-bucks. Ved at klare daily challenges. Så man får de V-bucks man normalt ville have fået for dem der. Selvom det er selvfølgelig lidt billigt at købe en stor pakke, som jeg plejer at gøre. Men så får man skin. Og det tænker jeg, det gør vi også lige, når vi er i gang. Halløj! Goddags. Er du en flot fisk i et jakkesæt? Mhm. Ja, tænk det nok. Det er godt. Det er jo nemlig også. Jeg er helt... Kæft, han ser glad ud. Er han battlepass emote, det der? Nej, den var i shoppen for et par dage siden. Jeg har en anden lille kattevideo, vi må lige... Nå, det er... Ja. Hold kæft, nogle agenter I er. Det synes jeg også. Rolig. Rolig. Jeg har jer. Ja. Ah, Johnny boy. Jeg skal fandme ikke være en mand. Ja. Yeah. Yes, der skal vi ikke åbne nogle kister, så det er super. Nej. Hvor skal vi åbne kister? Det skal vi i Frenzy og Steamy. Steamy! Ja, det bliver retail. Det bliver Steamy. Det er Steamy. Nej, det bliver en steamy. Det bliver en steamy, bus. Drenge. Vi er faktisk steamy. Jo, tak. Var det også noget med, at man skulle bruge den der steam-ting, der står der? Man jo, skulle... det skal man også, at man skal bruge en zipline, så det er to steamy quests over. Steamy, zipline og en secret passage in the same match. Og kiste. Og man skal gøre det, man skal åbne kiste 10 sekunder efter, man er landet. 10 gange. Ja. Decoys! Skyd min decoys, mate! Det vil han gerne. Nej, det vil han ikke. What? Det er en fisk, ligesom... Ja. Det er en fisk? Han er altså okay, ham der. Han er ikke dårlig. Så er der ikke nogen prøve. Jeg har i hvert ikke masse til det her, har jeg? Nej. Husk lige at bruge den her. Ja, det gør du selvfølgelig for at komme til slag, mand. Jamen. Mangler én kiste. Jeg kan høre en kiste. Hvor mange kister har du fundet, Takke? Ingen stime. Men, jeg har fornakket et hundehus. Nå ja, det skal man også. Det er rigtigt. Åh, ja. Der var zipline. Skal jeg også lige låne sådan en passage der, du er over ved. Altså, hvem så vil, er du god eller ond kat? Jeg tror, jeg har valgt god i dem alle indtil videre. Ja, jeg har nemlig valgt ond i dem alle sammen, men jeg overvejer at skifte her, for jeg kan faktisk godt bedst lide den hvide kat der. Den er syg. Skal se, hvorfor er det, der fører tilbage til den her, ikke? Modspændende. Men vi skal også have en chopper. Det var den forkerte. Nå ja, det skal være. Okay, jeg klarede den der. Den pårykker op på min skærm. Det er skam. Men Internet League Canoe Camp Cut og Rainbow Rentals. Jeg ved ikke, hvad Camp Cut det er for noget. Oh, lige en zone. God tur. Vi er nede af en rejse.
Der er vores chopper, den er dør. Hej. Den dør. Det var tæt på det der. Hang on. Hej. Ej, Bimse. Ah, det var heldig. Amen. Ah, han, holy shit! What? Out, han når han har den der skar, det jo. Jamen alligevel. Hvor er han? Der lagde mig ind i busken. Der er to blå... What the fuck? Der er to blå kister på de tre herovre. Ja, men der var... Ej, det mener de kraftigt, Mik. Jeg har aldrig fået den af mig. Du er ikke sgu fattig, du. Ja, det er i hvert fald controller, fordi... Jeg løb ind i det der siv, eller i koren, og så spredte han mig bare 1000 gange. Kan du lige skyde på dem der, tak? Det er mig, jeg kaster decoys. Så du lige kunne skyde på dem, min ven, det vil jeg skyde super glad for. Ej, de skal ikke løbe den her vej. Ja! Nej, du... Ja, han skyder på mine decoys. Det er fag. Han har... Åh, shit, de har gode ting. Jeg er muligvis død. Jeg er død. De er controller! Ja, yeah, de tracker meget godt igen med... Fik du egentlig ind igennem? Nej. Der er det, jeg lander lidt... Lidt dumt. Umiddelbart ret lavt, faktisk. Ja. Yeah. Men winner great waiter! Han er nok. Han er strong. Fuck. Han har også skjold. Der er ikke nogen af her, jo. Der er ikke ret mange. Jeg kan mas. Her er du. Alt det der ud, der bare løs. Det er dernede, kan jeg godt. Helt nede på den der ø dernede syd. Ja. Ræk, når man lige trækker sådan en mønt ud af røven, sådan noget, ikke? Jo. Decoys! Wait, jeg rammer 144. En med ryggen også. Ja. Du er ikke skudt. Nå, for fan. Her har jeg ikke noget. Kender ikke nogen skud? No. Og på alle mats. Han har ramt 18. Det var skuffet. Jeg vil sige, at det er masser af forvirret. Det er fan. Men det fik også så mange, men det fik jeg kunne høre min egen decoys også. Mit kort har 35. Og jeg fik klaret block damage med decoys, så jeg bare kaste en masse af dem. Det forvirrer mig så også, det kan jeg rigtig meget selv. Hvad? Kan jeg skade mig selv med dem? Ja. Jeg dræbte mig selv. Nakker du selv med dine egne miner? Ej, men altså. Det er så damage. Hold kæft, jeg har en bot bag, det er helt sindssygt. Og du sagde, jeg så skuffet ud. Ja, eller... Ja. Jeg kastede to miner, kan de... Det er også træls, at de lige er der, jo. Det... Jeg fik ikke også mit kill der. Jeg mangler én. Der var et dåse. Ja. Mangler lige fanget våben. Er der ikke nogen slip, tror jeg? Nej, den er du taget. Yes! Hvad så? Han skød og snipede min decoy! Jeg fanger kun fisk, jeg skal fange et våben. Han har 20 den ene. Go. Har du været mere, Svend? Jeg hopper også lige noget. Nej, jeg kan blive bygge under mig. Hvad fanden er jeg i gang i, du? Det var nok. Jeg ved ikke, du havde en bot der, Vimse, men det her, det jeg lavede der, det var dumt. Jeg fik 151 damage i chopperen der. Jeg har taget den der ting der, og jeg kan ikke finde den. Jeg kan høre en tramp ovenpå jeg, mig, det er nok kæren. Jeg har shaked den, og jeg kan stadig ikke se den. Er det et øje? Oi. Jeg har fundet ham. Fanden er det? Og en det der rum, som du sagde. Er der nederst, eller hvad? Nej, jeg mener det der katterum der. Fanden er det? Det er katterummet. Spiller bare musik for fuld drøn, og der er sindssygt, man kan høre det for lang afstand.
Jeg går bimse også. Sådan. Kæft. Jeg kan tænke en bimse. Er det lort, fan? Går vi lige skal det med. Og for mere. Det bliver nej. Okay. Nej, okay. Vi skal danse. Jeg har tre også. Ja, ja. Skal der danses? Skal jeg på. Very nice. Jeg fanger lige hurtigt et våben her. Det er ikke en... Ja, okay. Og der, der kan jeg ikke rigtig komme op. Kan jeg lande her? Ja! Fuck, jo. Jeg kommer op her. En skaldet. Er en knocked. Jeg går med ind i zonen, så bare nogen. Han er knocked også. Fuck, der er mange launch pads i det game her. Helt sikkert. Jeg har stået to. Nokket en over pist. Remade. Han har en big pop, men jeg rammer noget. Det kan godt gå galt. Det var nok rigtig, det var rigtig dårligt mig det der. Jeg missede fire skud på ham, og så one pop mig nu. Det... Ja. Hvad lærer jeg? Nej, for se den. Kæft, de er sneaky. Jeg var bare så troll ham der. Og så skrev jeg din shotgun 20. Så skrev jeg min shotgun 20 på. Han har et OP i den der boss. Der er lidt rør i vejen. Det kommer crazy. Nej, man går lige så ud med zonen. Nej. Så er der fisk, han slugte i det mindste. Han skulle åbenbart ikke fiske. What? Det er det, du sagde. De var kæmpe bots. Ellers så kan vi lige, når vi kommer ud af Holly, så kan vi gå derover og danse. Så kan vi gå over på The Rig, tage helikopteren og så flyve herned. Og danse dernede også. Nå ja, så der er det. Ja, er det en lame? Ja, hvorfor kan jeg ikke markere den? Jeg kan bare ikke ramme, skal jeg? Jeg rammede den! Rammede den! Skide godt, jeg rammede den. Godt rammet. Tak. Rigtig godt rammet, faktisk. Okay. Bring it, mate. Der kommer to af sådan en nade. Den nade havde jeg ikke set. Knock it. Jeg har også mine tre hundehus. Nå, ja, jeg mangler. Er det ikke også hundehus herovre? Eller, jo, det er der. Okay, den anden jeg smadrede ved at bygge en væg, det talte ikke. Man skal have pickaxe'en. Ja, fast. Jamen, jeg løber fra dig. Ja, man er ikke hurtigere end... Hvis man vil gå den næsten lige så hurtigt. Du er lidt hurtigt, lidt langsommere med boxen. Men jeg er ret på den der emote, den er lige så hurtig som når du løber. Fisk! Jeg fanger kun fisk! Der er flere fiskhuller her. Jeg har fanget et våben! Okay, skal jeg lige blære dig. Han har big pump. Han er low. Han er nok. Han må lige have big pump der. Jeg får fanskeren der. Hvor er det udenfra? Det var mig, der åbnede en bimse. Det er kun fair, at jeg tager den. Jeg har ham, der er en hvid. De skyder sgu igen, gør de. Jeg har ham, der er en mere hvid. Jeg mangler en damage. Are you actually joking me? Hvorfor jeg ikke spiller? En damage. Ja, han tog mit skør. Nej, jeg åbnede den der, så tog jeg den. Nej, det var mig. Nej, det var mig. Talte det, eller var det... Ja, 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 ja. Åh, level 100! What? Oj, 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 oj. Så hvornår begynder jeg at load af? Det tror jeg, du skal... Ja, det ved jeg faktisk ikke. Næste game, måske? Han er ramt. Ja, min damage nu. Han er skaldet. Han er ikke noget skjold. En nok. Jeg kunne jo flest være derovre, mig friend.
ham 130, men det var ikke nok. Det skadede en del. Så kommer han til at tænke på 5. Kan ikke. Nej. Tjekker han. Hvordan tid kan du være derude? Du kan da ikke være derude i 10 sekunder, det er... Jo, vi skal... 5? Hvordan? Okay. Dobbelt heavy. Bimsy, det går, du lige skal regne lidt igen. Prøv lige en gang til. Mester 12 i matematik i folkeskolen, eller fanden var det? Her er du simpelthen, du får... Det tækker 5. Så er 0 vapor, det er du. Ja. Og tager 10 sekunder af reboot. Det er 50. Det er langt fra 500, vil jeg sige. I mit hundehus. Yeet. Nej. Fucking prøver ikke her mere. Okay. Og lige tak. Tror jeg du var nede med 3 mand løbende her. Kommer. Det er kraft der. Det fandme også en sniper altså. Ja. Yeah. For helvede det der. Wait the fuck. Hvad ellers lave, hvis det ikke er for kill her? Det er bare det, men det kan også godt være, at det kun er det. Jeg ved ikke om det er 18 eller 19, man skal klare for. Hvis jeg ikke får kill, det kan godt være, at jeg også kan vælge style alligevel. Hvor er det udover salg? Jagt. Ja. Jeg tror det er lidt optimistisk at tænke, at jeg får et kill derude lige nu. Jeg ramte en. Ej, så er en fuld skjold. Beach. Der er tilbage skjold. Han er nok. Ham har du også, ikke? Jo, nice. Skal den ikke skyde? Mark smider den, er han nok. Få den lige færdig, så er jeg ikke skruet. Min begyndte at stoppe med at skyde en gang imellem, fordi at min mus den er baggy. Jeg burde virkelig få det fikset. Nå. En taget, en ikke med skjold. Han prøver at hide, jeg kan strege. Han lander på os. Han er lige uden af dig. What? Ej, det kan jeg ikke skyde. Oh my god, han er skaldet. Hvor fuck kunne jeg ikke skyde på ham? Jeg skyder ved en gang, og så... Helvede, hvordan lagde I ham Heidegger's drenge? Jeg havde bare sådan en X'en, jeg havde dumt ikke skyde ham. Hvornår får man stylen at tage det andet der? Det er forskelligt, for alt efter hvilken det er. Men skal man i sådan høj level for at få stylen, og så efter skal man først gøre den guld, eller hvad? Ja. Yep. Du skal blandt andet i level 300 for at unlock den gyldne banan, og så skal du nok i 350 for den er helt guld. What? Ja, det er voldsomt. Jeg troede, du var der med done, når nope. Den blev guld. Nope. Ja, det kan jeg. Man skal bare have 18. Ja. Du mangler 3 nu, challenge, gør det ikke? Nej, jeg kan også. Kan du også det? Okay, så tager jeg. Og en lille katte misser. Det er mere en ghost. Ja, det gør det som mig. Ja. Jeg kan krattet dem ud af fisk. Skal det leve 10 fisk? Så vi skal andet i sløbe og bare fisk, eller hvad? Endnu en tynde! En tynde? Dus. Det er hyggeligt det her, Bimse. Mange har bare lavet en lille fiskehus, som du plejer at gøre. Ja. Yeah. Så kommer så ikke i vadudlæggerne. Jeg er long gone. Hvad har gjort dig? Han kommer kraftigt med efter mig. Bimse! Jeg har løbet. Oh my... Hvorfor han så... Han er bare en masse mand. Oh my fucking god. Han har fundet en lama. En på mig, Bimse. Hvis du har tænkt dig at hjælpe måske. Det kan godt være, jeg skal spise den her sløbfisk. Jeg er smuttet. Der er muligvis et hold på mig. Hvorfor? Det er ikke noget. Fucking...
Må jeg følge en fisk, eller? Jeg har ikke en teambombler om det her fisk-bøssespil, mand. Farvel. Ej, jeg går ind i teambombler, ikke? Oh my god. Jamen altså, hvorfor fanden er der det hold, der jagter mig hen ved den fucking... Mad. Ja. Bad. Ja, ja. Der er en helikopter her, hvem synes, vi må flyve på et tidspunkt. Oh my fucking god. Det bliver lige teambombler, ikke også, eller? Bøssespil. Jeg prøver kun at finde sådan et ting ind i... Det er frenzy. Jeg kommer nu. Prøv at lægge nogen der på reboot og snak. Han rammer mig. Straight on. Har du fået den kørende? Jeg er på 7 fisk. Jeg har ikke så meget held herinde. Men jeg fik en ven, der donerede mig våben. Mangler jeg 2 fisk. Sådan der. Nu har jeg fiskene. Tak, Bimse. Tak. Jeg kan se den. Jeg kan se den. Så F, den er flot. Jeg vil ikke. Jo, Bimse. Jeg vil ikke. Bimse. Bimse. Du er flot, Bimse. Oh my god. Har jeg sådan en special emote? Åh, synk. Åh, så skal vi lige gøre endgame. Ej, tæt på. Hold kæft, den trækant, vi har, ja, dreng. Banana boy. Et skud tilbage. Nå, ja, det er faktisk rigtigt. Der er helt vildt. Nu bliver det kød. Ja, det er godt. Jeg troede, jeg havde samlet skud op. Det er slet ikke af kød. Overhovedet ikke. Hvorfor havde de ikke nogen skud? Hvorfor havde de ikke nogen skud, nogen af dem? Hvor fanden bygger du ikke en box, så du lige finder ud af, hvad du har, tænker sig, ja. Der kommer lige nogle explosive. Jeg nokkede en. Jeg mangler 3, jeg vil. Ramte 130. Han er bare nægtet. Okay, fuck, hele mand. Ja, de er hvide begge to. Nej, han kom. Ja. Jeg rammer 2 gange 22 med en grøn tag på den ene. Drengene. Nej, jeg mangler 3, dammit! Det er godt, de er blevet boostet op i bag. Hold da kæft. Det er nede på den løbe. En her også ved. Hvorfor er der til? Nice. Får der ikke mere. Han er også vild. Han er ramt. 96, han har 4 HP. Fuck, det er katten. Oh my god, det er ikke. Kommer en helikopter. 3 damage for den dag. En gang til. Den kan han bare ikke bruge. Jeg har ramt ham. Jeg har ramt ham! Sådan, Bimse! Ja, men vi får bare ikke det her, drenge. Skal jeg en helikopterkrig? Ja. Du må bare, at du kan få den for at sætte dig. Han er ikke mere skjold ham siden. Heal 500 health from sløbfisk. Det kan lige en achievement. Oh, er den vi ude i? Ui. Bader. Jeg nåskudde ham. Det var ikke en SMG. 0 meter! Hvad er det, der står og skyder ved det? Jo, jeg troede, han er en SMG. Han er boomwalker. Han er ramt. Det er min RPG. Det er min RPG. Okay! Han er low. Hvorfor?
Det er ikke her. Hej, mand. Jeg kan ikke se nogen. Der er... Er knocket oh, en, og så er der en, der er low. Der er ingen op på to op, vil komme. Oh my god, han har snakket med en vej i spotten. Gamer. Nice. Dropped. Nice. Okay. Den ene, det er sådan en Irish skin. Hun gemmer sig ned i bunden lige før. Hun rammer en RPG. Hun er nok bare healet. Men... Kom, fri snart, drenge. Og vi skal bare begynde at smadre det hele, kan jeg simpelthen fornemme. Lege gemmeleg. Åh, oh, det her. Fri frem, mate. Er han ikke her? Oj, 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 mig. Ind på mig. Pickaxe! Ej, jeg havde glemt, at jeg ikke havde FMI. Åh, flex! Ja da! Sådan der, drenge. Det er smukt, det er smukt, det er smukt. Altså, det er nok sidste gang, vi får brugt det skin. Ja, det er nok ikke en løgn.